complicated either. I just thought dinner, maybe a movie. We both know what we're talking about. I certainly hope so. You know, maybe I just don't like you. Me? Nah. Selvtilliden fejler ingenting. Se filmen om lidt. Få et godt råd om finansieringsmulighederne hos BAF Kredit. En god ven af huset. Der er kommet noget helt nyt til dit bad. Det er lidt af en revolution, for nu behøver du aldrig at gøre badet rent igen. Ajax Shower Power er helt enestående. Du sprayer det blot på efter badet, så forhindrer det kalk og mugpletter. Uden knofedt. Uden at skrubbe. Uden at skylle efter. Badet holder sig rent. Ajax Shower Power. Bare spray, og dit bad holder sig skinnende rent. Bonjour, i dag vil jeg lave sauce. Det bliver svært. Sauce skal jævnes. Jævning kræver ekspertise. Det er ikke så svært, skat. Maisenajævner kan hældes direkte i sovsen. Den klumper slet ikke. Og husk at smage den til. Maisena, genvejen til at lykkes. Må jeg lov at præsentere din Michaels første afskedsalbum. Sange, som betyder meget for mig. CD'en er i butikkerne nu. It's up to you, New York, New York. 14 er de rigtig store, på min måde. Den nye Sanex Dermosensitiv Body Shampoo med Lactoserum giver ekstra pleje til sart hud. Dit ansigt har brug for nænsom pleje. Det samme har huden på din krop, så du bevarer den blød og smidig overalt. Prøv den nye Sanex Dermosensitiv med Lactoserum og føl forskellen. Sanex holder huden sund. Spørg hende om du ved, at den har over 100 forskellige sædekombinationer. Har du hørt, at den nye Mazda Primacy har over 100 forskellige sædekombinationer? Se, at sæderne kun vejer 12 kilo stykket. Sæde vejer kun 12 kilo stykket. Se, du skal sætte sig ind og se, hvor meget plads der er i bilen, din idiot. Prøv at sætte dig ind i bilen og se, hvor meget plads der er, din idiot. Står du her og kalder mig for idiot? Lige nu kan du gøre en god handel på Mazda Primacy, som har over 100 forskellige sædekombinationer. Kom ind og prøv en tur. Album fra Søs Fenger. Nyt album med sange, der varmer inderst inde. Simpelthen Søs. Almindelig sæbe kan udtørre din hud, hvis den ikke indeholder fugtighedsbevarende ingredienser. Dove er anderledes. Kun Dove indeholder en fjerdedel fugtighedscreme, som holder din hud blød og ren. Dove. Blomberg opvaskemaskiner er miljøvenlig vandkunst i verdensklasse. Det er intelligente maskiner, der selv måler mængden af opvask og automatisk afpasser vandforbruget efter det.
Det sikrer en perfekt blank opvask uden striber og skjolder hver gang. Blomberg opvaskemaskiner er effektive, smukke og næsten lydløse. Giv dig selv en oplevelse med en Blomberg opvaskemaskine. Je vais vous étonner. For at bevare huden ung længst muligt. J'utilise mon hydratant quotidien. Futur E de L'Oréal Plenitude. Futur E er den eneste fugtighedslotion, der kombinerer rent E-vitamin med et patenteret filter, som blokerer mod UVA-stråler. C'est l'hydratation et la protection idéale. Futur E de L'Oréal. L'Oréal, parce que je le vaux bien. Citroën har foretaget. Vi vil have vores egen indgangstest. Resultatet? Den nye Citroën Saxo Family med bagdør til ungerne uden mere pris. One day, I used to say that a lot. One day, I'll sail every ocean using my heart as a compass. One day, I'll invest for my children's futures and in my wife's happiness. Today is the day. World Online. Freedom of movement. Svært. Jeg tror faktisk, jeg vil lade være. Det kan jeg godt forstå. Du har vundet 500.000. Ja. Peter Kær er tilbage med Hvem vil være millionær? Vil du? Ring 90 50 60 70. 90 50 60 70. Millionær, ring til Kær. Det er ikke alt, vennerne skal vide. Følg de nye afsnit af Venner onsdag 21.30 på TV2. Søndag aften på TV2. Tequila Sunrise med Kurt Russell. You are in the wrong place at the wrong time. Michelle Pfeiffer. I love you. Og Mel Gibson. Ding, ding. Tre stærke navne.